Goddag og velkommen igen. Vi skal i denne video se på nogle af de daglige rapporter, vi og vores kunder kan få fra Check & Report. Vi har nu fået oprettet vores første kunde, og Bjarne han har været ude og føre tilsyn ude på området med sin mobiltelefon. Nu vil vi så se, hvordan det ser ud. Hvad er det for nogle data, vi har fået samlet op herinde i systemet på vores dashboard. Så det vil jeg lige demonstrere. Først går jeg op og vælger Bjarne, som har været derude. Og jeg vælger datorerne her den 25. til den 25. og trykker på opdatere. Nu kan vi se, at der er faktisk gået 2 runder derude. Den første, hvor der er scannet de 2 QR-koder, vi har sat op på vores kundes område. Efterfølgende er gået endnu en runde, og der kan vi se, at der har været et problem derude. Så er det er beskrevet som en observationsrapport, og der er lavet et problem, og der er tilknyttet en MME med noget tekst og et billede, kan vi se herude. Lad os prøve at se, hvordan sådan en MME kunne se ud herinde. Her har vi så en underskrift, vi har en besked, som vagten, som Bjarne har givet, og han har taget et billede. Den her kan vi nu så også eksportere til for eksempel PDF. Og den vil se nogenlunde sådan her ud. Vi kan se præcis de samme oplysninger, som vi har på vores dashboard. Kunden har nu kl. ca. 7:30 i morges fået tilsendt en tilsynsrapport, og vores brugere inde i systemet har modtaget en observationsrapport. Skulle kunden også have haft modtaget en observationsrapport, skulle vi have opsat en observationsrapport med e-mail på samme måde, som vi oprettede tilsynsrapporten. Vil du vide mere, så tjek eventuelt vores hjemmeside www.checkandreport.dk, hvor du også kan give os tips til andre videoer, eller skriv direkte til bjarneallerup.dk.